Godmorgen. Yay, jeg er halvvejs i dag, og det er vildt fedt. Og 5 uger har jeg været på Nupo, og det har været 5 okay uger, og har 5 uger tilbage nu. Så det er en seriøs milepæl nu, ikke? Nu har jeg klaret den i 5 uger, 5 uger tilbage. Det har været mega besværligt, og mega irriterende og alt muligt andet, men faktisk har det været nemmere, end jeg havde regnet med. Og det er vel ligesom det, man skal tage fat i, ikke? At det har været nemmere, end jeg regnede med. Og så har de stået på vægten, og har i den sidste uge her tabt 2,1 kilo, hvilket jeg er mega stolt over og glad for. Men endnu mere glad er jeg for, at jeg har tabt mig 10 kilo præcis på de sidste 5 uger. Og det giver mig et lille håb om, at jeg kan tabe yderligere 10 kilo på de næste 5 uger. Selvom det nok bliver svært, fordi jeg træner jo ekstremt meget og tager også på i muskelmasse. Men jeg håbede lidt, da jeg gik i gang, at jeg kunne tabe 20 kilo. Selvom det virker helt vanvittigt, ikke? På 10 uger. Men jeg gør, hvad jeg kan. Ej, det er det vildt, ikke? Man kan ikke gøre mere, end man gør. Jeg kan ikke sige, at så skruer jeg op og ned for det. Jeg har de 6 nu på måltider om dagen. Det er det, jeg har, og det er det, jeg kan gøre med. Men jeg holder fast, og jeg glæder mig rocker meget til om 5 uger. Virkelig.